Etiosas killinger er nu blevet 4,5 måneder gamle, og det vil sige, at de er klar til deres anden vaccination. Men inden det her det kan komme til at løbe af staben, så skal vi have Etiosa på stald, fordi det er klart, at hun vil beskytte sine killinger. Killingerne er faktisk så store og gamle nu, at vi skal gøre det her med en rimelig forsigtighed, for ellers så kan vi altså godt risikere at få nogle skrammer. Og de er lynende hurtige. Og som I kan se her, så er det altså ikke bare lige at gå til med et net, fordi de løber meget, meget stærkt i øjeblikket. En under. Ups, der var Michael heldig. Og så skal han ellers ned og have fat i nakken for at undgå, at den får vendt rundt og får fat i armen på. Godt fat op i nakken der. Sådan. Okay. Lidt større basser. Held, er I fint? Hvem er du? De er rigtig fine i den her størrelse. Så det allerførste, der skal ske nu, det er, at i deres første vaccination, der blev de jo chippet, det vil sige, de fik den lille elektroniske chip ind under nakken, og det gør, at vi ved nøjagtigt, hvem af individerne, vi har fat i. Og så skal de altså have deres anden vaccine nu her. Og når det er overstået, så bliver de puttet ind i en kasse, så vi er sikre på, at vi ikke skal fange den samme gepard to gange. Og de er ikke meget for det her. Og det er ligesom om, at når de når til et vist stress på moment, så giver de ligesom op. En måned ældre og en hel del tungere. Det bliver nok også sidste gang, at vi kan håndtere de her små basser. Men vi er nødt til at have fat i dem en gang mere, for de skal have en vaccine mere. Over på vægten her. Prøv at se, hvor fine tænder de har fået her. Unge dyr, men altså allerede meget, meget fine tænder til at kunne spise en masse kød, som de jo altså gør i den her alder. Og så mangler vi faktisk en, og desværre så er der sket det, at den er kravlet i et af de høje træer. Og det er geparder jo ikke normalt i stand til at kunne kravle i træer, men ikke desto mindre, så er killingerne her i stand til det, indtil de er cirka et år gamle. Og det har den simple årsag, at de jo altså ikke render og rundt på savannen og slider på deres klør, og derfor er deres klør stadig meget, meget skarpe. Og så bringer dem jo faktisk også i stand til at komme ud af situationer, hvor eventuelle rovdyr vil kunne fange dem. Så har de altså muligheden for at kunne trække op i et træ. Men lige nu, der er det lidt af en balancekunst at få kædet dem ned igen. Michael, han skal helt op og stå på toppen af stigen her. Og forhåbentlig få godt fat i dem, så ikke den pludselig slipper og ryger ned. Det er de jo ikke bygget til. Men den holder rigtig godt fast. Og de her klør, de er altså syge skarpe. Så den har godt ved i træstammen der. Det er et egetræ. Den har god ro bark at holde fast i. Så havde Michael nu været en stor løve, så havde ungen her altså siddet i rimelig sikkerhed. Men nu er han jo et menneske, der kan finde ud af at kravle træer, så der hjælper det ikke at have skarpe klør. Ned med dig. Det bliver en balancekunst ned ad stigen her. Men det er altså den sidste og fjerde, som vi skal have vaccineret i dag. Og så er de alle sammen på rette kurs igen, når vi har fået tjekket dem sundhedsmæssigt. Tydeligvis ikke særlig tilfreds med situationen. De bliver helt passive, når først der er fat i dem. Så ved de godt, at så er kampen tabt. Det er grund. Så